Meldinger fra Vordingborg vidner om akutte allergiske reaktioner og respirationsproblemer. Sæt dig tilbage på din plads nu. Du kan aldrig vide, hvornår verden forandrer sig. Men øjenvidner fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regn. Men når den gør, skal du være klar. Der er noget i regnen. En virus. Hvor skal vi hen? Nød! Vi er der om lidt! Kom. I sikkerhed her. Det er min eneste helst. Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det. Jeg kommer tilbage så hurtigt, jeg kan. Jo, ja. Er der gået 5 år? Far kommer, ikke? Jeg vil ud og prøve. Vi tager dem ned. De ved, hvor der er mad. Alle blev slået ihjel, da regnen kom. Den var ikke ud med det samme, din hud. Og smidte en helvedes masse, end de selv kradsede af. Du skal gælde den bunker ved den solnedgang. Det eneste er ansvarlig for er Rasmus. Du tror, verden er som før. Det er den ikke. Hvor er du så skøj? Hvad fanden er I flere dyr? Du må smitte. Bare din fod rødt vand. Det handler jo ikke bare om at overleve.